Hej og velkommen til Mobil TV. I dag skal vi se på årets største nyhed, i hvert fald hvis du spørger Apple, nemlig iPhone 4. Men lad os lige tage et kig på, hvordan det hele startede tilbage i 2007. I 2007 der lancerede Apple den allerførste iPhone, også kendt som 2G. En telefon, som kun kom i USA. Og den ser sådan her ud. Lækker metal bagside og det karakteristiske iPhone-look, kan man næsten sige. Så i 2008 der lancerede man iPhone 3G. Den første iPhone fra Apple, der kunne gå på 3G-nettet, og også den første iPhone, som kom på det danske marked. Den var der store forventninger til, og man kan sige, at markedet tog også rigtig, rigtig godt imod den. I 2009 lancerer Apple så endelig iPhone 3GS, den hurtigste smartphone på det tidspunkt. Og med iPhone 3GS kommer også muligheden for at videre sende sms'er og sende mms'er. Men stadigvæk det samme design, det samme runde design, som vi har kendt tidligere. Men i 2010 sker der sådan noget. En Apple-ansat drikker sig i hegnet på en ølbar og efterlader, hvad der skal vise sig at være prototypen på den kommende iPhone 4. De kommende dage kommer vi til at kigge nærmere på den nye iPhone 4, som vi selvfølgelig har, fordi det er ikke kun designet, der er mærkbart anderledes. Også antallet af funktioner er anderledes, og der er nogle af funktionerne, der er helt nye. Her er den nye iPhone 4, og hvis vi lukker kassen op, så kan man allerede se nu her, at designet er mærkbart anderledes. Formen er nogenlunde identisk, men så snart vi lige løfter telefonen op, så kan man tydeligt se, at formfaktoren er noget anderledes. Glas på begge sider af telefonen, og en metalramme, der går hele vejen rundt, og hernede i hjørnet sidder det mest kendte ved iPhone 4, nemlig antenneforbindelsen, den sidder på begge sider. Langt bedre skærm end på den tidligere model, og i det hele taget bare mange, mange flere funktioner. Men lad os kigge, hvad kassen ellers lige gemmer på. Den gemmer på en lader, et nyt design faktisk. De sidste 3GS'er fik også den her tynde lader, mens os, der fik den første 3GS'er, vi måtte leve med en stor lader, og så det oprindelige headset. Designet på iPhone 4 er blevet mere kantet, og så er der som sagt glas på begge sider. Og netop glasset er særdeles stærkt. Det er mange gange stærkere end almindeligt glas. Det er faktisk den samme type glas, som sidder i cockpittet på en helikopter og på nogle højhastighedstog. Og det betyder, at det kan holde til rigtig meget. Sådan et knald hernede i bordet kan det sagtens holde til mange gange der, og det kan også holde til, at man taber det. Jeg vil ikke anbefale, at man smider sin telefon med vilje, men den kan sagtens holde til at blive knaldet ned i bordet, og endda uden at blive ridset. Det er klart, at det er glas, så alt kan ridses. Hvis du bruger en skruetrækker, kan du sagtens riste. Men den skulle være modstandsdygtig over for de fleste ting, som ikke kunne riste den. Ved første øjekast virker skærmen på telefonen måske ikke voldsomt skarp, men det vil jeg gerne love, at det er den er meget, meget skarpere end nogen anden telefon, vi har set tidligere. Her til højre, der ser vi iPhone 3GS og så iPhone 4 ved siden af. Men hvor skarp skærmen egentlig er, det kigger vi på i næste afsnit af Mobil TV, hvor vi kigger nærmere på netop skærmen i telefonen.